Jeg skal i dag, mine venner, lave endnu en pakke om en FC24. Og det er sådan en klassisk gaming ting, så ja. Okay, og grunden til at starte sådan lidt mærkeligt, det er fordi, det skal være sådan lidt en anderledes start, nu når det her, det bliver en lidt anderledes pakkeåbning, fordi det her, der tænker jeg sikkert, på den anden har du fået det. Det skal jeg ikke spørge mig om. Jeg er en af det ikke. Men Timothy Year 12 spiller på leje. Pak 1. Det bliver i hvert fald vanvittigt. Og så har vi nogle andre packs. Og så har vi det her Premier League BWSL. Og en forsvarsspillerspakke. Og nu har jeg glemt, hvad det er derude. Lige nu er det bare Timothy Year. Er det med dem alle? Eller... Okay, det er alle. Okay. Men ja, så vi skal egentlig bare i gang. Vi starter blødt og dårligt ud med en premium guldspillerpakke. Så ja, det skal egentlig bare overstås. Men mindre der sker noget lækkert, det gør der ikke. Ikke et special kort. Undskyld til alle jer, der tænkte, ja, selvfølgelig er det ikke et special kort, når den er guld. Jeg mener, at det ikke var en sjælden, fordi jeg føler, der har været sådan noget med, jo mere fesen animationen er, jo værre er spilleren. Så for eksempel, hvis jeg havde et kort derinde, så ville min animation være mega fesen. Og det samme med Pelé, fordi han er jo død, så han er nok ikke så god til fodbold mere. Juventus. Bonanza. Lyder mere fransk end italiensk, men okay. Væk. To sjældent kunne spille bakke. En vislust. USA? Ullmann? Okay, uanset hvad for en klub det er der. Så lad os være enige. Nej, man kan ikke sige logoet her. Ja, vi prøver lige at zoome ind på logoet. Det ser fedt ud. Altså sådan en løven. Oven på det blå og det røde. Rigtig amerikansk, og så det der en stjerne et eller andet. Mærkeligt. Nu gik vi en time 4 herhen. 5 forspillerpakke. 3 fisk plus. Nu skal jeg passe på, når den her den bliver. Når den her den er færdig. Fordi så skal vi lige komme videre. Tivan, eller nej. Tivan Lukas. Lukas. Ja, det her, det er Lukas Hernandez. Hvis Theo og Lukas Hernandez var danskere, så skulle det være Thomas Hernandez. Og det kunne egentlig være ret sjovt. Og så, hvad hedder det? Ja, Lukas, det kan man også godt hedde her i Danmark. Faktisk begge navne kan man også godt hedde her i Danmark. Jeg tror, vi tager de her Premier League Hulum High først. Fordi Timothy, ja, der er noget, der går over det. Manchester City, så ved man, der sker noget. Greenwood. Mærkeligt, at træ er grønt. Jeg mener, det er sådan mere brunt i det, men... Det kan være, det er grønt, og så har folk bare skidt på det. Luksusopgraderingspakke. Så ved man, FC har brugt lang tid på det.
Galdon. Som om jeg ved, hvem hun er. Fordi det gør jeg ikke. Damsgaard. Halla Damsgaard. Yeah. Ham er Langley. Som ryger ned til Kviksel. Så vi en mere af de her Premier League, og så bliver det vanvittigt, hvad for en legespiller vi får i Timothy her. Fulham. Er det ikke ham der, Hulham Hai? Leno. Jeg tror, han var fra Brasilien. Og så tror jeg også, han hedder Neno, eller sådan noget. Det er sikkert den anden en, jeg tænker på. Timothy Year 12 spiller på leje pakke 1. Kom nu. Nå, det er... Spiller vel. Det er da ikke Timothy Year. Okay, vi tager Valverde. Den bedste. Vi tager ikke Ronaldo. Desværre. Valverde er bedre. Ronaldo er for gammel. Okay. Den her. Der skal det være en Timothy Year spiller, okay? Kæmpe skam. Ikke åbne dem her. Kæmpe skam. I skal ikke prøve at gå efter de her målsætninger. Man får ikke nogen Timothy på leje. Det er bare mega skam. Okay. Prøv lige ned i kommentarfeltet. Så skriv lige. Hvad er det? Trøje. Eller Timothy trøje venstre. Hvis I synes den her er den fedeste af de her to pakker. Og hvis I synes den her, som jeg er på nu. Hvis I synes, den her pakke er den fedeste, så skriv lige Timothy Year trøje højre. Jeg synes oprindeligt, at det er den her, der er fedest. Især med den der blå der. Og så der, det er bare det klassiske. Ja, det er også flashback. Så ja. Skriv lige ned i kommentarfeltet. Og hvis du er sådan en, der elsker at få shoutouts i sådan nogle videoer her. Skriv lige en joke ned i kommentarfeltet, fordi så kan du faktisk få et. Og ja, så har jeg ikke mere end at sige en like og subscribe. Vi ses i næste video. Hej.